Tak skal du have. Og eller, velkommen til mig, og fordi jeg må komme og på besøg her. Besøg dig. Du skal være så velkommen. Christiansborg. Ja, det er sådan en lille have, jeg har heromme bag. Ja, det tænker jeg nemlig. Ja. Det er en smuk have, du har. Det er det. Det er sådan en oase, som meget få kender i København i øvrigt. Er det det? Men, du er mere vant til at gå bare rundt, som jeg. Ja. jeg er bare vant til, at folk de siger, pas på, når jeg går. Det er meget sjovt. Men mit første spørgsmål det er, om du nogensinde er blevet mobbet? Ja, det er. Altså som barn, eller? Ja, som barn. Hvor? Undskyld. det er, altså dels, jeg var en meget lille fyr, da jeg var lille. Og det gør jo, at man i nogens øjne sådan bliver til et nemt offer. Og så havde jeg en far, som var politiker, som var en offentlig person, som var først politisk ordfører for Venstre, og så udenrigsminister i mange år. Og det gjorde jo, at hvad skal man sige, folk kendte noget til mig, uden at jeg kendte noget til dem. Ja. Jeg var sådan lidt bagud på point, allerede når jeg mødte folk, fordi der var mange, der mente, fordi de kunne genkende mit efternavn, at så vidste de noget om mig. Okay. Og det gjorde jo, at altså, det var jo sjovt at drille med. Din far, han er en idiot, det står der i avisen. Fordi det gjorde der jo allerede dengang, hvis man gik ind i politik. Så det, jeg har i den grad prøvet det. Og det er jo noget, som man aldrig glemmer. Jeg tror, det altså noget af det her, det er jo 40 år siden. Og der er et par stykker af dem her, som jeg altså ikke bryder mig om at se i dag. Nej, det kan jeg godt forstå. Og de aner det ikke selv. Men hvor jeg sådan har den her med, at hold om, dem, de kunne godt få en albu ned i springvandet, hvis der ikke var nogen, der kiggede. Og det er jo, altså, så det er jo, jeg kender godt til det her med, at det er noget, som bliver hængende på en eller anden måde. Ja, det jamen, jeg kender det godt for mig selv. Altså, skulle til at sige, hvad med dig? Ja, men jeg er blevet rigtig meget mobbet. Hvor er der en elastik bagved? Som du... Hold op. Ja. Men jeg er også blevet rigtig meget mobbet. Jeg kan også det du siger med, at man ser dem, så får man også lyst til at gøre et eller andet, ikke? Altså... Jo, der er sådan et eller andet, der lige snører sig sammen i maven, fordi lige pludselig bliver, sådan har jeg det i hvert fald, lige pludselig så kan jeg ikke bare huske, men mærke Jakob 8 år. Ja. Kender du den følelse, at man har, okay, lige pludselig så er man tilbage og føler en usikkerhed over for nogen, som er helt ulogisk og uberettiget, men som bare ligger et eller andet sted dybt i maven. Ja. Og som ikke er der til daglig, som bestemt ikke er noget, der fylder, men der kan lige være de der... altså for mig er det i hvert fald nogle mennesker, som lige trigger den. Ja, men jeg har det på samme måde. Og det er det sjovt, at man har det sådan. Altså, jo, det er ikke sjovt på den måde, men nej, altså, det er pudsigt, at det er noget, som altså lærer sig i kroppen på en eller anden måde, ikke? Så siger man har fået sådan en, hvad hedder sådan en, pas på den der. Tak. Bang. Ja, man har fået sådan en traume i livet, ikke? På en måde. Jo. Ja. Jo, det er det jo. Og det var især, da vi var yngre, hvad man kalder det, så der var der jo ikke sociale medier. Nej. Der blev man kun mobbet på til og fra skolen. Præcis, jo, der havde du trods alt fred, når du kom hjem. Ja, der bestemte du selv i højere grad, hvem du var sammen med. Ikke? Ja, præcis. Og kunne undgå at være sammen med nogen. Ja. Altså, jeg har tre børn. Ja. En på 21, en på 18 og en på 4. Og det er jo lidt forskelligt, hvad de er udsat for og har været udsat for. Men jeg synes, som folk kigger lidt mærkeligt på en. Nå, men det der, som du siger, du og jeg, vi er vokset op på et tidspunkt, hvor der ikke var de her sociale medier, hvor du trods alt kunne gå hjem. Ja. Og der synes jeg godt, det kan være vanskeligt som forældre at navigere i det her med de sociale medier, og hvor meget det egentlig fylder, hvilke tråde har man i klassen, osv. Det synes jeg godt kan være vanskeligt. Og man kunne nemt... Skal vi lad os gøre det. Det er bare risikoen for at ryge ned i springvandet er meget højere den her vej, og det bliver knaldgodt tv. Nå, undskyld. Hvad var det nu? Nu er det jo sociale medier, og nu bliver børn og unge, de bliver jo mobbet næsten 24 timer i døgnet. Ja. Og det går ondt.
Altså, man bliver næsten, får næsten posttraumatisk stresssyndrom, tror jeg. Og du har ikke noget helle? Nej, præcis. Altså, det er det der med, at du ikke har, du har ikke sådan et sted at søge hen, hvor du siger, at her kan jeg være i fred. Det tror jeg voldsomt. Jeg har nemlig tænkt på, at vil det ikke være en god idé at få en nem idé til sociale medier, så man kan sortere de værste fra? Nu skal du lade være med at ryge vand. Jo, altså jeg synes, nogle af, altså noget af det, jeg i hvert fald oplever, fordi jeg tror, som politiker eller som offentlig person i det hele taget, og det må du også selv opleve, så kan man jo godt fornemme på sociale medier, at tonen den kan være lidt barsk. Og jeg havde en idé om på et tidspunkt, at det var sådan primært anonyme profiler, som var rigtig hårde. Ja. Til min udelte overraskelse, så er det sådan kvinder i 50'erne og 60'erne, der hedder Birte, som er de værste. Fordi der er sådan den der, der er det der filter, der mangler et eller andet sted. Ja. Når du ikke står ansigt til ansigt med nogen, så er der nogle ting, der ryger igennem. Ja. Og det tror jeg i virkeligheden, når jeg nævner det, jeg, det kunne godt være, at der er en pointe i den der nemme idé ting. Så man i det mindste står ved, hvem man er. Men jeg tror, noget af det aller vigtigste, vi kan gøre mod det her, er jo, at vi som forældre, bedsteforældre, som nære voksne i forhold til børn, er sindssygt bevidste om, hvordan vi taler om andre mennesker, når vores børn er i nærheden, fordi små gryder har store ører. Ja, det er rigtigt. Og det er ikke bare, altså det er jo ikke gjort med, at vi siger til vores børn, at I skal sørge med at tale ordentligt. Altså hvis de lytter, Hvis min yngste på 4 år hører mig tale om politiske kolleger derhjemme på en måde, som måske ikke er super flatterende. Det vil sige, det er meget opmærksom på. Vi taler kun om socialdemokrater, efter han er gået i seng. Nej, men altså, forstå mig ret. Altså, tonen i politik kan ofte være barsk. Der er en potteplante. Den kan ofte være barsk, og derfor, hvis han hører mig gå og sige, den er også bare håndsvæk. Ja. Så lærer han jo bare hjemmefra, at det er okay at tale på den måde, og det slæver han sig med i børnehaven, og det skal han ikke. Nej, det er rigtigt. Og det er jo, så det er de voksne, der, altså det er jo de voksne, som skal sætte et eksempel for børn og unge. Ja, fordi børn gør, som vi gør, og ikke ja, som vi siger. Præcis. Jeg skal hele tiden sige, at de ikke gør, som vi siger. Det er, ja. Men den der med at skulle give sig til kende, altså nu siger du med nem idé eller med noget andet. Altså det at skulle give sig til kende, som også handler om at stå ved, hvad man gør, stå ved, hvad man siger. Ja, og så måske endda få en bøde for det, hvis man har krænket nogen på det sociale medier. Ja, jo. Men igen, jeg tror, det er enormt svært at lovgive imod, fordi det er noget, jeg siger ikke, at man ikke skal gøre alle forsøg på det, man kan. Jeg tror bare, det virkelig er noget, hvor vi i højere grad som... Vil den vej igen? Nej, bare den. Vi går den vej. Over til Kirkegård. Jeg tror, det er noget, hvor vi... Altså, for mit vedkommende, jeg tror i virkeligheden, mit ansvar som forælder er større end mit ansvar som politiker i den her. Ja. Jeg tror, at vi skal være lidt mere bevidste om og være lidt mere orienteret om sociale medier og deres virkning, fordi sådan nogle boomere som mig er jo bagud på den konto. Ja. Nå, men du siger det selv, det fandtes ikke, da vi var, var børn og unge. Ja. Det er jo næsten, altså, man, altså der er så mange eksempler på, der også er fake profiler og sådan nogle ting. Og det kunne man jo gøre noget ved, hvis så man fik de her sociale medier, så og så kom man så til det værste fra. Ja, men det er vel, er det ikke noget, man så skal have igennem via de sociale medier, fordi jeg kan godt synes en gang imellem, at de har lidt let ved at slippe ansvaret og sige, det sørger man ikke vores ansvar, hvad folk de gør. Man har diskussion om det der med, om de har et redaktionsansvar osv. Men det ville måske være rart, hvis de i høj grad påtog sig et ansvar for, at de, der faktisk er på sociale medier, er dem, de giver sig ud for at være. Det vil hjælpe i forhold til spredning af trolde og falske profiler, men jo for pokker også i forhold til mobning. At man står ved, hvad man siger. Præcis. Face the music eller et eller andet sted, ikke? Ja. Det med skolen der, hvor der er børn og unge, der går fra går i skole fra 8 til 16, ikke? Ja.
Kan man på tid komme væk fra den der lus, hvis du bliver statsminister? Jamen, jeg tror, at den folkeskole... Nej, jeg er sikker på, at den folkeskolereform, som vi lavede i sin tid, at den har vist sine svagheder. Ja. Og at vi i et land, hvor det frivillige foreningsliv fylder så meget, og gudskelov for det, ja. Der skal vi sådan set også lade det fylde meget, og det skal vi i særdeleshed i børn og unges liv. Og det betyder også, at du er nødt til at lade det komme ind i løbet af eftermiddagen. Ja. Og så det kan jeg da huske som barn, så gik jeg til fodbold, så gik jeg til badminton, så gik jeg til det ene og det andet og det tredje. Fordi der var tid til det der med eftermiddagen, og man lå og cyklede rundt fra det ene til det andet til det tredje. Ja. Og det er også noget, som kan være med til at give dig nogle holdepunkter og nogle gode vaner. Jeg kan se det med min yngste, som han går til fodbold og svømning, han har kun 4 år. Men altså, det der med at lære at være på et hold. Ja. Og det ser relativt kaotisk ud. Men de lærer at være på et hold. Vi prøver at lære dem at lytte til kollektive beskeder. Ja. Men det, at du får det der ind via det frivillige foreningsliv, via nogen, der er der, ikke fordi de bliver betalt for det, men fordi de gerne vil. Ja. Det skal vi dyrke noget mere. Og det kræver også, at vi får nogle skoledage, der kan få det tilladt. Eller der kan skabe plads til det også. Ja. Det betyder ikke, at vi ikke skal koncentrere os om skolen, at vi ikke skal lære at læse, skrive og regne og alle de her ting. Det skal vi, og det gør vi ikke godt nok. Men vi skal altså også have det almen dannende med, og det synes jeg, det her fylder meget. Ja, præcis. Og det er John her. Uha, jeg fik lige en chok. Det her med elpriserne, ja. Det kan jeg også mærke, at børn og unge stresser over, fordi deres forældre stresser over det. Ja. Synes du, at... Og det kan jeg godt forstå, fordi jeg har haft en teenage-dreng, der boede hjemme og spillede computer 16 timer i døgnet, ikke? Ja. Og allerede dengang, inden elpriserne de røg op, der stod jeg og kiggede på elmåleren. Ja. Det kan jeg sgu godt forstå, de stresser over, fordi... Altså, mine børns generation, de har ikke oplevet inflation. Og jeg kan huske det som barn, og jeg kan huske det med energipriserne som barn, og mine forældre, der var, synes jeg på det tidspunkt, meget hysteriske i forhold til, at man slukkede lyset og lukkede døren og så videre. Ja. Det har de jo ikke oplevet. Nej. Nu kommer det så pludselig oven i en perlerække af andre ting, de heller ikke har været udsat for før. Altså, krig i Europa og alt muligt. Ja. Der er mange ting, som de ikke har været forberedt på. Jeg forstår godt, at man stresser over det. Ja. Vi foreslår så også at gøre noget ved det. Og politisk at sige, jamen prøv at høre, vi tager toppen af de her elpriser ved at banke elafgiften helt i bund. Ja. Og det må vi jo så se, om skal vi lige korrigere igen. Det er snedigt, vi har taget sådan et eller andet 8-kantet apparat, vi træsker rundt om her. Lad os gå den vej. Ja. Der er ikke vand. Nej, men at tage toppen af elregningen ved at sige, vi fjerner altså elafgiften så meget, som vi overhovedet kan. Ja. Fordi det her, det fylder meget. Ja, det fylder og det gør meget. Det for alle, uanset altså, om du er ung eller gammel. Og netop det med, at børn, de mærker jo også, at vi som forældre sidder derhjemme med sved på overlæben og siger, nu skal vi ind og justere budgettet igen. Ikke? Ja. Kaffe. Så det kan jeg godt forstå. Altså, jeg har også tænkt tit på med Christiansborg, det er jo et stort sted. Jo, man og så med en masse, der kommer jo masser af... Det blev sgu kørt ned. Hvor mange gange blev du kørt ned, dengang du gik rundt i hele Danmark? En halv gang. En halv gang. men dog en halv gang. Ja, dog en halv gang. Okay. Nej, undskyld, du siger Christiansborg et stort sted. Jamen Christiansborg, men det med... Der er lige en hæk. Ja, der er en hæk, ja. der er elpris, ikke? Ja. Der skulle betales hver måned. Jeg ved ikke, om det er op hver år eller hver måned. Mm. Men det må være så være syvdoblet eller sådan noget. Jeg tør slet ikke tænke på, hvor meget strøm og varme, der bliver brugt derinde. Altså, jeg er jo lige så hysterisk med at slukke lyset på mit kontor, som jeg er med at slukke lyset derhjemme. Men bliver det slukket om natten? Fordi det er jo vigtigt, jo. Jeg tænker, jeg synes i hvert fald, der er meget mørkt, når jeg tager hjem. Men ved du, noget af det, man gør nu her, er jo også at sige, jamen prøv at høre, offentlige bygninger, hvor vi har lys på, fordi vi synes, det er enormt pænt, det bliver vi simpelthen nødt til at droppe. Salling har været ude at sige, at den der fantastisk smukke juleindpakning, de laver på deres store magasin i Aarhus og i Aalborg. Ja, det er også godt. Den ryger også, og det er også fint, og det er også godt, og vi skal alle sammen gøre noget. Men vi kommer jo til at mærke det her. Og vi kommer til at kunne se det her.
Og en gang imellem tror jeg, at man skal lige, den her havde jeg virkelig glædet mig til, træde et skridt tilbage. Nej, men se tingene lidt i perspektiv og sige, hvorfor er det, vi er endt i det her? Ja. Ja, det er vi, fordi der er krig i Europa. Ja. Og det er forfærdeligt, og det er skrækkeligt. Men altså, vi kommer til at mærke det her, og det er en af de omkostninger, der er ved, at Rusland har startet en krig i Europa. Og så kan altså, man skal jo ikke altid sige, at der er også nogen, der har det værre. Det skal jeg hele tiden sige, det har det i Ukraine. Ja. Men vi kommer altså også til at bære vores del af det her, og sådan er det, hvis man insisterer på, at frihed det er noget, der betyder noget. Ja. Det kan man ikke bruge til meget, hvis man står og risikerer at gå fra hus og hjem. Men jeg tror godt nok, at alternativerne til at stå op imod Putin havde været værre. Apropos det, vi talte om før, jeg betragter jo Putin som den der bølle i skolegården, som jo bliver ved, indtil der er nogen, der står sammen og siger, ved du hvad, det kan godt være, at du kan få fat i os enkeltvis, men hvis vi står sammen, så er vi stærkere end dig. Ja. Og det er jo det, vi gør. Men det har også bare nogle omkostninger, det. Fordi den bølle altså sidder på noget af det, som man har brug for. Ja. Og der er jo rigtig mange af de her mennesker her, der lige om lidt går for lidt nærmest. Ja. Altså, De vil hellere se en jeg tror hellere, de vil se en plan, der kommer inden valget, end efter valget. Ja. Og ikke om 4 år, men om en måned. Inden for om 4 dage. Ja. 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 Og det er jeg helt enig med. Tror du, at dig, eller Venstre og hele Christiansborg kan samarbejde om en plan inden for en måned? Det håber jeg. Det håber jeg, fordi nu var regeringen ude i går og sige, jamen de vil lave den her opdeling af ekstra regningen, sådan så du får et statsligt kviklån, forstået på den måde, at du kan tage den ekstra del af din elregning, din energiregning, og udskyde til de næste år. Ja. Og jo, det er sikkert også nyttigt, og det kan også gøre noget, men vi bliver også nødt til at tage selve toppen af. Så nu kaster vi os jo over de her forhandlinger, og vi er jo altid glade og konstruktive mennesker. Ja. Så vi kommer med vores forbedringsforslag, som altså handler om det her med at sige, at vi skal have banket elafgiften helt i bund. Så vi ikke bare udskyder regningen, men vi faktisk også gør den mindre. Ja. Og så længe man finansierer det, altså så længe du også peger på, hvor skal pengene komme fra, jamen så kan du godt gøre det, selv i en periode, hvor der er inflation. Men altså, der er bare enormt mange kompleksiteter i det her. Det men så længe finansieringen er på plads, jamen så mener jeg, at det er det rigtige at gøre. Ja. Så selvfølgelig, det vil vi have på plads inden et folketingsvalg. Fordi folk kan jo ikke vente på, at dels valget bliver udskrevet, det måtte gerne ske i dag, og dels at det bliver afholdt, og dels at der bliver dannet en forhåbentlig ny regering. Altså, det kan jo tage måneder. Det kan Det synes jeg ikke, vi skal gå og vente på. Så det kunne være, at vi skulle stille et beslutningsforslag om det i virkeligheden. Ja. Jeg tror, det er, vi gør. Det bliver en god idé. Ja. Ja. hvordan ser du, Danmarks fremtid? Er den mørk? Eller lys? Nej, den er lys. Og det kan være svært at se i øjeblikket, fordi der er de her mørke skyer, der trækker sig sammen, fordi økonomien er presset, fordi vi har krig i Europa, fordi vi har en klimakrise, som vi skal løse. Ja. Men vi har også både viljen og værktøjerne til at gøre de ting. Og jeg synes jo, jeg er måske også typen, der hellere betragter glasset som halvt fyldt en halv tom. Noget af det, der har glædet mig i den her forfærdelige tid med krig i Europa, har været, at vi har stået sammen. At den frie verden har stået sammen. Det havde han sgu ikke regnet med, ham med skolegårdsbøllen. Altså, det havde han jo ikke. Nej. Han havde ikke regnet med, at vi stod sammen. Han havde regnet med, at han kunne splitte os. Og det er også det, han prøver at bruge. Han prøver at bruge det med gaspriserne til at skabe en social uro. Men vi har stået sammen. Vi har vist, at vi skal stå sammen. Vi har vist, at vi faktisk vil investere i vores egen frihed, vores egen sikkerhed. Det synes jeg er positivt. Ja. Klimadagsordenen fylder langt mere i dag, end den nogensinde har gjort. Og jeg forstår godt den store klimabekymring. Nogen har klimaangst. Jeg forstår det godt, og jeg forstår godt, hvor det kommer fra. Men vi har
værktøjerne, vi har viljen til at løse dem, hvis vi investerer i det. Hvis vi som politikere erkender, at det ikke er os, der skal levere løsningerne, vi skal levere rammerne. Men ja, det er innovative mennesker, det er Ole Opfinder-typer rundt omkring, det er virksomhederne, som skal levere løsninger. Vi skal sikre, at de kan tjene penge på det. Ja. For hvis du kan tjene penge på at lave noget, der er grønt, jamen så vil de jo gøre det. Ja. Og så er det dem, der, hvis der er noget kapitalismen viser her i verden, så er det dem, der er dygtigst til at gøre noget. Ja, præcis. De vil gøre det, hvis du kan tjene penge på det. Så jeg synes, der er nogle lyse perspektiver i det her. Og det er jo for pokker også derfor, jeg og alle mine kolleger i øvrigt er gået ind i politik. Det er jo for at sikre, at verden er endnu bedre for vores børn. Ja. Så jo, jeg tror, viljen er der, og det skal nok kunne lade sig give sig. Ja. Hvad er dit råd til børn og unge, der mistrives og føler sig mobbet og føler sig... Ja, det kan vi godt. Føler sig overset. Jamen, og det er altså svært at komme med de her råd. Ja. Og det siger jeg med sådan lidt frustration, fordi det har jeg jo også prøvet som far, at skulle rådgive nogle børn, som er kommet hjem og har haft det svært, og synes, det er godt nok træls det hele. Og min egen forældre sagde jo det samme, som jeg gjorde. Jamen bare roligt, det går over en dag, og verden skal nok blive, og så videre, så videre. Det kan man bare ikke bruge til en skid, undskyld med sprog, i situationen. Der har man bare brug for, at lynet slår ned i dem, der er nogen. Ja. Og det gør det ikke. Altså, og mit bedste råd er den der med at sige, jamen, få fortalt de her børn, at de, der udsætter dem for mobning, jamen det er jo... Det er nogen, der har nogle udfordringer selv. Ja. Og det kan jeg huske, det fik jeg også at vide. Det var jeg sådan set også ret ligeglad med. Ja. Men altså, den der med, det bliver ikke ved. Nej. Det går over. Det går over, ja. Og det er bare svært. Og så den der, så synes jeg, noget af det vigtigste er, at hjælpe sine børn til nogle fællesskaber, som er gode, og som er nogen, hvor man sætter pris på hinanden, og sætter pris på det, hinanden kommer med. Kaffe? Og noget af det, som jeg ynder jo at fortælle om, at jeg har været soldat, det fik jeg så også gjort her, men noget af det, som jeg er allermest glad for i den tid, det var det der med, at vi var... Fællesskab. Det var fællesskabet. Ja, fællesskabet. Og det var det der med, at det du blev bedømt på, det var, om du bidrog til fællesskabet. Ja. Det var, om du var en god kammerat. Og præcis. Det var det eneste, der talte. Ja. Og hvis du ikke var det, så kom du ikke igennem. Nej. Så stod du pludselig i en sø og syntes, at verden var træls, og der var ikke nogen, der hjalp dig. Ja. Og det der med at byde ind med nogle fællesskaber, det kan være i fritidsaktiviteter, det kan være i alt muligt andet. Man behøver ikke at sende børnene på session nødvendigvis, men det synes jeg virkelig kan noget. Ja. For der er fællesskaber for os alle sammen. Ja. Hvad er så dit råd til mennesker, der har det virkelig svært lige nu og her, som ikke kan se fremtiden, som har fået en regning, der er så stor, så de er væk, altså næsten tur over det. Altså, hvad? Det bedste råd til dem, det er, at der snart er et valg, hvor de skal huske at stemme på Venstre. Det er jo sådan et råd, man skal give til alle mennesker. Men altså, det er, prøv at høre, det her, det bliver en svær periode. Ja, det bliver det. Og det gør det for os alle sammen. Alternativet havde været langt værre, hvis vi havde stået splittet, hvis vi havde lavet vores fjende spille os ud mod hinanden. Men det her, det bliver hårdt, og det bliver svært. Men livet går videre, og det skal nok gå. Ja. Altså, vi skal gøre alt, hvad vi kan politisk, men vi bliver også nødt til enkeltvis at tage vores del af slæbet. Der er simpelthen ikke nogen vej udenom. Og hvis der er politikere, som bilder folk ind, at jamen, vi kan fuldstændig fjerne konsekvenserne af inflationen, så er det ikke rigtigt. Det kan vi ikke. Nej. Rigtigt. Der er en syge. Tak fordi du ville gå med mig. Tak for at have mig. Du var fløjsom at møde dig. Du var fløjsom. Tak skal du have. Så fik vi da gået 59 gange rundt om det der springvand. Ja. Vi var ikke nede i det. Det var flot, at vi gjorde det. Men tak for snakken. Og tak for din anspark.